Jo, jeg er nøjende. Connie, jeg synes måske, at der er ret meget alkohol i vores liv. Hvad snakker du om? Rikker hver dag. Du er da fuldstændig foran. Der er da for lidt. Der kunne der være meget mere, John Aino. Nu er du da bare udtrykket, som jeg ikke har, hva'? Ej, Connie for helvede. Jeg føler alligevel en gang imellem, at vi går glip af noget. Jeg kan ikke huske, hvad vi har gået glip af. Connie, følg lige med her. Jo. Jeg skulle have haft et job, men så blev jeg stiv. Jo. Jeg skulle have været tidlig op, men så blev jeg stiv. Jo. Jeg kunne have haft en indkomst og et liv. Jo, måske. Yeah. Men så blev jeg stiv. Men så blev jeg stiv. Men så blev jeg stiv. Kom så, Connie, så er det din tur. Skulle jeg fjerne mine overknuder, men så blev jeg stiv. Du ville klæde dig, hvis du fik dem fjernet. Jeg var træt, da jeg lignede en luder, men så blev jeg stiv. Jo, hvad gjorde du så? Jeg endte med at gå til smeden og sige, hvad skulle jeg sliv? Jo. Jamen, fordi godt, jeg var stiv. Jeg var stiv. Jeg skulle have sex med dig, men så blev jeg stiv. Kan du huske det? Nej. Jeg kunne ikke orientere mig. Hold kæft, hvor var du stiv. Så godt, du kunne huske det. Så nu må jeg bolle en tøj, som sikkert har hiv. Fordi jeg var stiv. Jeg havde glemt at hente min revalidering, fordi jeg var stiv. Jo. Jeg vidste helt, vi har fået en ny regering, fordi jeg var stiv. Nej, det er fantastisk. Jeg drikker 100 bajer om dagen, ifølge politiets arkiv. Jo, så jeg er sgu stiv. Ja, jeg er sgu stiv. Er vi vores tomme flasker tilbage, mens vi var stiv? Ved du hvad, Connie? Nej. Så havde vi været millionære i dag, men vi var jo stiv. Så havde jeg haft en lækker mand, og jeg havde ikke haft en tanker som vi. Men vi var jo stiv.